Ja, man kan jo begynde med at sige, at det har været nogle fantastisk spændende dage. Begejstringen kunne dronning Margrethe ikke skjule, da majestaten satte ord på sit første statsbesøg i den vestafrikanske stat Ghana, hvor dronningen også mødte flere af landets høvdinge og konger. Det er virkelig malerisk og morsomt, og det er jo meget fascinerende, at ved siden af, at de har en præsident, som virkelig betyder noget, og hvis position betyder noget, så har man altså disse traditionelle konger, som hører til i forskellige sammenhænge. Jeg vil ikke påstå, at jeg forstår det 100%. So much happy today. Seriously. I have been waiting for this for too long. And finally, Her Royal Majesty, Margaret II is here. Men der, hvor vi blev modtaget, hvor der så bliver, til, jeg tror, det er til ære for forfædrene, så bliver der kastet noget snaps frem, og der stod denne her hvidklædte mand, som stod med to flasker, som han på en meget behændig måde, mens han messede, så fik han sådan en stråle slaps til at springe ud af flasken og ned på jorden. Jeg var fascineret af den måde, han gjorde det på, for det var faktisk vanvittigt dygtigt gjort. Dronningens besøg på et stort og anderledes marked fascinerede også. Jo, men det er jo sjovt at se, at folk, der går rundt der og sælger alt muligt og køber, og det er så livligt, og det er så venligt samtidig. Altså, der var sådan en venlig og ikke så nysgerrig, så man følte sig totalt overvældet, men på en sød og venlig måde, og jeg synes, det var en dejlig oplevelse. Dronningen og Danmarks ambassadør Tove Degnbold nåede også markedets store attraktion, glasperler, men nåede dronningen at købe noget? Ja, jeg var henne i en sted, hvor de solgte perler, og fandt lidt par perler der, og sidenhen fik jeg en mulighed for at købe yderligere på det sted, hvor de viste, hvordan de laver perlerne, som jeg synes var vældig spændende. Dronningen satte også ord på det ghanesiske landskab. Ja, det er jo ikke, jeg vil ikke sige, det er jo ikke den vilde natur, vi ser her. Det er en landbrugsland. Folk har der små marker rundt omkring, og man ser små huse, der ligger mellem bananplanterne og mellem majsmarker og høns, der fistrer rundt, og bavianerne sidder i vejkanten og venter på, at nogen skal smide en bananskræl i hovedet på dem, gætter jeg på. Udenrigsminister Anders Samuelsen var med på turen til Ghana og til fortet Christiansborg, der var udskibningssted, da Danmark var en nation med slavehandel. Men fortiden til trods var der ingen bitterhed og nag at spore hos ghaneserne. Det understregede både udenrigsministeren og dronningen. Vi har en fælles mørk fortid, som er skamfuld for Danmark og som er uundskyldelig. Og det fik jeg også understreget, men præcis som Hendes Majestæt Dronningen også har understreget, så er det jo ikke det, som ghaneserne går så meget op i. Det er klart, det tænker man da også på, men det er vel ikke det, man først og fremmest egentlig er optaget af, når man er der i dag, fordi man ser, hvordan der ser ud, og man ved, at det er en del af historien, og den er ikke for køn, men den er det jo, og den kan vi ikke lave om på. Så undskyldninger var ikke nødvendige. Tværtimod er relationerne mellem Ghana og Danmark varmere end nogensinde. Jamen, modtagelsen har været utrolig varm at se. Altså, jeg bliver virkelig meget, meget rørende og meget, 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 meget varm og ligefrem, og tror jeg ægte. Og det glæder man sig over. Det var sådan, det var aldrig overgivet. Det var bare, at de synes, at det var godt at få besøg fra mig, som repræsentant for Danmark. Og det bliver man jo glad for. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.